optages 8 cm sådan i den frosne jord. Det er frossen. Ja. Der. Ja. Det er sjovt, du... Er det det, der ligger der? Nej, er det dig? Hvad? Ja. Så den ligger lige overfladen. Det er en møn. Nej. Hvor er du henne? Der. Hvad er det? Det er en jagtpatron. Nej, jeg tror det er en knap. Det er en knap fra vikingetiden. Vikingeknap. Fedt. Vi finder ud af, hvad det er, og vender måske tilbage. Come on! Getting!